I blok 4, der skulle vi lave en strategisk planlægning til Rema 1000, så jeg vil gå i gang. Vi starter med, hvilke teorier og modeller kan hjælpe Rema 1000, og Porters konkurrencestrategier, de viser de 4 overordnede konkurrencestrategier, som kan sikre en virksomhed nogle konkurrencemæssige fordele. Vi kan lige se dem her. Rema 1000 de gør brug af strategien omkostningsleder, da markedet er til en stor målgruppe, og de har lave omkostninger, der gør, at de kan producere mange og billige varer. Ansofts vækstmatrix byder på nogle intensiveringsstrategier, som kan hjælpe virksomheder til vækst. Rema 1000 de ligger i markedspenetrering, hvor de vil øge forbruget hos nuværende kunder og øge markedsandelen. Men med markedsudvikling kan de nå e-handel. Så vil vi gå videre til begrundelse for valgte teorier og modeller, og der vil vi starte med Porters konkurrencestrategier. Og Porters konkurrencestrategi med en e-handelsløsning vil Rema 1000 kunne rykke sig til strategien differentiering, da det stadigvæk er til en bred målgruppe, men det unikke produkt vil være en ny online butik. Den skal være bedre end konkurrenterne og skal skille sig ud. Så har vi til Ansofts vækstmatrix. Og Ansofts der vil de bruge markedsudvikling, vil passe godt til vores emne, fordi at e-handel kan blive en ny udvikling for Rema 1000. Vi har valgt at udvide markedet med nye segmenter, da det kan give virksomheden nye udfordringer og muligheder for ved at komme på internettet. Det kan skabe flere kunder og give et større overblik over, hvad man vil købe og få tilbud i virksomheden. Det vil give bedre viden for kunderne, som har interesse i virksomheden. Inden for et nyt marked på internettet skal der være en forbindelse fra internettet til de fysiske butikker. At hvis en kunde har bestilt levering til døren, skal de kunne give muligheden til kunden for at returnere varen, så de ikke skal til hele vejen og sende det tilbage til Rema 1000's online butik. Der skal være en høj betjening på internettet, og sikkerheden skal også være i top. Så Rema 1000's kunder har en stor tryghed, når det handler e-handel med Rema 1000. Så har vi de konkurrencemæssige positioner. Hvis Rema 1000 ønsker at skifte position, markedsudfordrere, hvor deres mål vil være at indtage markedsledernes plads, hvor de angriber markedslederen ved at udvide deres hjemmeside, hvor kunderne kan bestille deres mad online og lige til døren. Det er et godt angreb, hvis de større konkurrenter endnu ikke har en online butik, når Rema 1000 udvider deres. Og det var det sidste, vi havde til vores konkurrencestrategier.